Så er vi i luften med vores første VM-program her på Bet24, for det er jo endelig i morgen, det går løs kl. 16, når VM-værterne fra Sydafrika tager imod Mexico. Vi er selvfølgelig med hele vejen her på siden, hvor vores ekspert Peter Kær dagligt vil give dig de bedste analyser af dagens kampe. Velkommen til. Hvem er den største profil på det danske hold, synes du? Det må næsten være Niklas Bentner, ikke? Det synes jeg lidt. Jeg ved selvfølgelig ikke, om han kommer med efter en skade der, men... Men også fordi jeg er Arsenal-fyrer, så synes jeg, at han er fed og sådan noget, ikke? Men helt klart den største profil, det synes jeg er. Jeg synes ikke, der er ikke én enkelt. Jeg synes, der er tre. Det er Agger, og det er Bentner, og så Christian Poulsen. Det er den aktie, jeg tror, man skulle bygge det op over. Nu er FCK'er til hjertet, ikke? Så jeg ville mene, det var Jesper Grønkær, ikke? Ude på den fløj der, ikke? Så det skulle udmærke. Jeg kan godt lide Christian Poulsen, men selvfølgelig er Daniel Agger og Niklas Bentner. Ja, den er svær, men det må være Daniel Agger. Og hvorfor så det? Jamen, jeg er selv Liverpool-fan, så det har jeg nok godt noget at gøre med valget, men jeg synes også, han er bedst. Jeg synes ikke, der er de store profiler i tiden, men han er en af dem i hvert fald. Ja, VM-feberen har så småt også ramt Nyhavn i København forud for danskernes åbningskamp mod mægtige Holland på mandag. Og i landsholdslejren, der er alvoren så småt også begyndt at gå op for de danske spillere. Det kan vores reporter i regnfulde Sydafrika fortælle mere om. Regnen har ramt Neisner og det danske landshold. Onsdag var landsholdet til velgørenhedsarrangement i en af de lokale townships, og det var altså i sjaskøse regnvejr. Torsdag i dag, ja, der er træningen altså påbegyndt igen, og man forbereder sig altså nu for alvor frem mod Hollandskampen på mandag. Og det kan man godt mærke i træningen. Taklingerne er en lille smule skarpere, jo tættere man kommer på den første kamp i gruppe E, og de danske spillere er jo altså også på flere positionerne stadigvæk i kamp om, hvem der skal starte inde. Det er nok mere sådan, at man bliver lidt mere spændt i dagene op til, og når vi begynder på lørdag, tager vi op mod Johannesburg, der begynder det at snappe til. Stadigvæk har vi nogle dage her, hvor vi kan arbejde godt med tingene, men det er klart, at det nærmer sig, og VM starter snart også med åbningskampen, så kan man virkelig, tror jeg, mærke VM-feberen. Stemningen bliver selvfølgelig mere og mere intens, og vi ved godt, hvad der venter, ikke? Alle vil rigtig gerne spille, så det er den eneste måde frem, hvis du gerne vil spille, det er at gå til den til træning, og så er det trænerens valg. Ja, det er træneren, der bestemmer, men lige nu er det fra sygesengen. Morten Olsen har nemlig pådraget sig en virus, og det er dermed i øjeblikket assisterende træner Peter Bunde, der hunser rundt med spillerne. Nu er vi endelig kommet til det handler om, nemlig spillet på banen. Vi har bedt vores ekspert Peter Kær om at vurdere turneringens favoritter og komme med hans bud på VM's absolute målkonge. Jamen, jeg tror ikke, jeg adskiller mig fra sådan hovedparten af de folk, der skal se det her VM. Altså, jeg ser selvfølgelig Brasilien og Spanien som de to umiddelbare favoritter. Primært på grund af, at de er dygtige offensivt. De er dygtige til at have bolden, og de har mange, rigtig mange potentielle matchvindere. Men jeg har også en outsider, altså en lille outsider, som et eller andet sted måske er tæt på at være lige stor favorit som de to, og det er altså Argentina. Argentina har også nogle offensive kvaliteter, altså vi ved Messi, vi behøver sikkert at tale om ham, han har været outstanding i år, og kan han ramme et VM, der bare er nogenlunde ligesom han har spillet for Barcelona, så er de godt med. Melito har jo også vist det seneste i Champions League-finalen, så det vil sige, de har offensive kvaliteter, måske knap så mange som både Spanien og Brasilien har, men der hvor de adskiller sig, synes jeg, det er, at de kan godt virke bedre defensivt. Jeg synes, de måske har spillere, der er lidt bedre og lidt mere orienteret defensivt. Så Argentina, det er måske fejl at sige, at de kun er outsider. Måske burde det være helt op omkring de to favoritter, som jeg ser det, men de ligger enormt tæt på, fordi de har noget, der adskiller sig også fra Spanien og Brasilien. Du siger dig selv, selvfølgelig håber man på mange mål. Hvem skal lave de mange mål? Jamen nødvendigvis skal det jo som udgangspunkt være for et hold, der når langt. Og nu har vi talt om Brasilien, vi har talt om Spanien, vi har talt om Argentina. Og det kunne godt være, han skulle findes der. Altså David Villa ligger lige for, dels fra Spanien, som per tradition har bolden meget, skaber mange chancer. Også fordi der er mange andre, der skal holdes øje med. Altså, det er jo ikke på et mandskab, hvor man siger, jamen, altså stikker man David Villa, så er der ikke andre, der scorer for Spanien. Der er masser, der kan score. Det vil sige, det åbner op for at give ham lidt mere plads, samtidig med, at han i hvert fald i perioder, og tror jeg også under det her VM, sparker strafspark, og egentlig også en gang imellem sparker frispark, hvor man lige triller den til ham, og han sparker udefra. Så det vil sige, altså, han vil være involveret i standardsituationer,
og han vil også være involveret i en masse af de chancer, det opspil, der selvfølgelig kommer fra Spanien. Så hvis jeg skulle lægge lidt penge på en topscorer, nu her set på forkant, så ville det være på David Villa. Ja, det var altså Peter Kærs analyse af turneringen som helhed, og putter man det på skrift, ser det således ud. Som man kan se, er spanierne og brasilianerne favoritter til at vinde turneringen, men skal man følge Kærs råd, så kunne det måske være en idé at sætte sine penge på Argentina som vinder af turneringen. Her får man flotte også 7-10 tilbage. Vinder vi blikket mod kampen om topscorer-titlen, så er Kærs favorit David Villa også favorit til at tage titlen som VM's topscorer. Men vil man have lidt mere ud af sine penge, så kunne det måske være en idé at satse på en anden af Kærs forventede profiler. Argentinas Diego Milito giver nemlig odds 25 tilbage. Det var alt for dagens VM-program, men vi er tilbage igen i morgen her på siden kl. 12. Husk, at du i aften kl. 20 kan deltage i en free-roll-turnering og vinde gratis vedmål. Der er hele $2,000 i vinderspil til fordeling mellem top 10. Du kan se mere i vores pokerlobby. På gensyn igen i morgen.